Velkommen til Hamsterløbegården del 4. I dag skal vi filme, film på en ny hamsterløbegård, vi lige har lavet. Det her er et Connect-hus, som Josh han selv har bygget. Som undskylder kvaliteten. Det var så del 4. Glæder jeg til del 5. Husk at subscribe og like. Hej hej.